En computer! Kom nu, Freja. Kom nu. Hvad siger du så? En vaskeægte computer. Nej, ser den sådan ud? Hvad kan den? Hvad den kan? Alt muligt. Man kan spille spil, man kan tegne, man kan klippe og klistre, og man kan se tegnefilm. Ja, ligesom på fjernsynet. Forskellen er bare, man styrer det selv. Hvor skal du hen, du? Fedt. Det spil kender jeg. Hvor kommer man ind? Ind? Man kommer da ikke ind. Hey, du siger noget. Tænk, hvis man kunne komme ind. Ligesom i bøgerne. Jamen, kan du ikke se det, Freja? Hvordan er det nu, man gør? Anorium, stellarium, quisidu, calorius, acceleratum, deceleratum. Bum! Og så var man lige med ind i... Freja? Freja, hvor er du? Freja! Pyrus, hjælp mig! Sejt! Det virkede! Pyrus, hvor er du? Jeg kommer! Jeg kommer! Anorium, stellarium, quisidu, calorius, acceleratum, deceleratum. Bum! Sejt, mand! Jeg er med i et computerspil! Hugo! Er du her? Hvor skal vi hen, du? Hugo! Hvem søren er du? Dags, jeg hedder Pyrus, og jeg er nisse. Ja, det kan jeg altid fortælle dig om. Men afskyld, jeg har taget Freja, og jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal gå. Kan du ikke hjælpe mig? Ach, jo. Tag det bare helt roligt. Vi skal nok klare det sammen, vi to. Ja, jeg er altså ikke så stiv i det her spil, så kan jeg ikke bare følge efter dig? Skal vi ikke til venstre her, Hugo? Nej, altså jeg er sikker på, at vi skal til højre. Kom. Nu forstår jeg, hvad du mener med, at du føler dig helt nedkørt. Huha. Nå, Pius, hvor skal vi hen, du? Hallihallo. Hvor kom det fra? Nå, men nu kan vi da se, hvor vi skal hen, Hugo. Nej, hvad nu det for noget? Frøken Brahe, kom lige og se. Ja. Nej, jamen det er jo Hugo. Hallo, er der nogen hjemme? Hvad er det for en, der er sammen med ham? Det ligner nærmest en lille nisse. Jamen, det er måske en juleudgave. Skulle vi spille med? Ja. Lad os se. Højre. Jeg trykkede der til højre. Så prøver vi venstre. Nu da. Han er en stædig lille rad. Han gør præcis det modsatte af, hvad han får besked på. Ja, måske. Men han har ret. Se. Jeg ved ikke, hvem det er, der trykker på knapperne derude, men han er ikke særlig god til det her spil. Gylia har taget Freja. Skal vi ikke skynde os hen over broen, inden det er for sent? Og hold så lige nallerne væk fra tasterne derude. Okay? Juppi! Hey, hvor det går. Det er næsten som om, jeg har vinger. Juppi! Det er smadret sjovt. Men pas nu på hullerne. Det kan nemt gå galt. Juppi! Se, hvor det går. Det er sjovt, det her. Nu er det min tur. Ja, lige et øjeblik. Jeg så det først. Det er mig nu. Okay, men pas nu på. Åh, oh, nej. Hvad skete der? Hvor er han? Tak skal du have for at springe. Jeg er glad for, at det er en tegnefilm, det her. Hvor bliver de dog af? Jeg har sådan en underlig fornemmelse af, at der er noget galt. Bare nu ikke laver ulykker igen. Ja, men selvfølgelig, Freja er med ham, og hun er en fornuftig pige. Ja, men alligevel. Pyrus, hjælp mig!
Bare rolig. Agent 00 Pyrus er på vej. Nu må du klare dig selv. Luk øjnene i 2 sekunder og vælg det rigtige ræb. Det virker hver gang. Okay, Hugo. Tak for hjælpen. Jeg vil aldrig glemme dig. Jeg vil heller aldrig glemme dig, Pyrus. Så har vi balladen. Hvilken et skal man vælge? Har du det yndlingstal, Freja? 2. Tag 2. Jeg ved, det er 2. Jeg føler mere for 3'eren. 2'eren, Bertram. Tag nu 2'eren. Jeg kan mærke, det er 2'eren. Altså, er det dem eller mig, der spiller? Og jeg holder på 3'eren. Hvad? Hvis de absolut ikke vil vinde? Er de klar? Nu trykker jeg. Hæ? Der kom et bud udefra. Ja, indtil videre har jeg kunnet stole fuldt og fast på, at han har taget fejl. Åh, Pyrus. Hvorfor var du så længe om det? Trafikken var lidt heavy, baby. Men jeg nåede det jo ikke.